Ølgod Vandværk har i år 100 års jubilæum. Det skal fejres, og vi håber derfor, at du og din familie bør være med. Find vejen forbi Bølundvej nr. 8, lørdag den 11. oktober fra kl. 11 til kl. 3. På dagen er der mulighed for at få en rundvisning og se hele vandværket. Og kl. 12 vil der blive afholdt jubilæumstale ved Ole Wiel, der er formand for FVD, Foreningen af Vandværker i Danmark. Der er også mulighed for at deltage i konkurrencen, hvor der er flere præmier, eller få en drikkedunk med det ølgode drikkevand. Fra Ølgod Bryghus serveres der jubilæumsbryg, der er brygget på det gode og bløde vand her fra Ølgodegnen. Og til den gode øl serveres naturligvis nogle dejlige pølser. Men kom nu i god tid, og kom gerne gående eller tag turen hertil på din cykel, da parkeringsforholdene er lidt begrænset på dagen. På vegne af Ølgod Håndværk og Handelsstandsmening vil jeg gerne ønske både tillykke med 100-årsjubilæet, men også tillykke med, at Ølgod nu officielt har fået det gamle vandtårn som varetegn.